fuck? På under eksamenspapirerne. Må hellere løbe ud af døren med det samme. Jeg vidste, jeg ikke skulle gå i seng så sent. Ej, for helvede, jeg når jo ikke det her. Jeg ved, om jeg kan klare eksamen. Så bange for den, mand. Jeg har ikke købet kommet for sent. Det hjælper jo slet ikke det her. Kom nu. Så, nu kan jeg gå. Hvorfor kunne der ikke bare være et busstopsted lidt tættere på mit hus? For helvede, nu kører bussen. Jeg må hellere se, hvornår den næste kører. Lad os se. Der er alt for lang tid. Vi må hellere tage toget. Når hun så. Jeg ved, hvad de andre har fået til eksamen, som har været oppe før mig. Den her vej er altså også bare blevet længere end normalt, synes jeg. Seks minutter? Ej, for helvede, det går ikke det her.